Falk og Jelert, Falk har slået hovedet, så han har fået lov at have støttepædagog Jelert med i dag. Inden vi skal snakke derby, skal vi lige have lukket den der kamp i går. Hvad var det, der skete der? Ja, det er svært at sige. Jeg tror, det var personlige fejl, der ender med at gøre, at vi taber. Men vi spiller meget godt, synes jeg. Ja, det bliver lidt bedre, da ham der kommer ind. Men, tak skal du have. Ja, flot. Ja, det hjalp lidt at få lidt indskiftninger. Gjorde det ikke det? Nej, jeg synes egentlig også, at der var gode perioder i første halvleg, men det vi står tilbage med et eller andet sted, at de får to dumme mål på to hjørnespark til sidst i kampen, og det ødelægger lidt det gode kampbillede, der egentlig var. Ja. Ja, fordi jeg sad egentlig bagefter med selvfølgelig en følelse af at være pisseirriteret, men samtidig så var jeg jo ikke skræmt over det, jeg havde set fra vores modstandere, som vi skal møde nogle gange flere. Der er en chance mere for at gøre det godt foran fans i parken. Ja, altså bestemt. Jeg har stadig følelsen af, at vi går videre, og vi kommer til at spille den pokalfinale, og det tror jeg, den følelse tror jeg alle har i truppen i dag, også efter kampen i går, selvom vi ender med at tabe 3-2. Så nu hedder det derby på søndag, og det glæder vi os til. Ja, fuldt hus, ingen gule, ikke på lægterne i hvert fald. Oven på sådan en kamp i går, er I begyndt at glæde jer til derby? Ja, 100%. Der går ikke meget mellem kampene for tiden, så man har ikke meget tid til at slappe af, men det er faktisk fedt at spille hele tiden, og en fed kamp på søndag med fuld stadion, så ja, jeg glæder mig. Jeg ved ikke med dig. Glæder du dig? Det gør jeg også. Jeg glæder mig også. Glæder du dig? Det bliver fedt. Det er godt at høre. Hvem glæder sig mest? Det ved jeg ikke. Den tror vi deler. Gør vi ikke det? Det håber jeg. Jeg har besluttet, at det kun skal handle om derby i dag, stort set. Jelert, du har ikke spillet så mange derbyer. Hvad bliver det for en oplevelse? 38.000 eller hvor meget det nu er, et fuld parken og et hold, som forhåbentlig er til at tale med fra Vestegnen? Det bliver da sjovt. Det er altid sjovt at spille fuldt hus. Som du sagde, så har ikke spillet så mange derbys. Men jeg ved godt, hvad det handler om i hvert fald. Derbys. Men jeg ved, hvad det handler om, og har spillet et par gange på udebane, og der er altid knald på, så det bliver en fed kamp. Er dit første derby på hjemmebane med Superliga-trum? Det er faktisk det kunne det faktisk godt være, ja. Det tror jeg. Ja, det tror jeg. Du har spillet lidt flere Falk, 38.000 i parken. Hvad bliver det? Jamen først vil jeg gerne lige sige, at det overrasker mig, hvis Ellie han var klar over, om han havde spillet et derby på hjemmebane, og om det var gået op for ham, så det er fair nok, at han ikke er helt klar over det. Men ja, det er fedt med fyldt stadion, og ja, det er en af de kampe, man glæder sig ekstra til, og vi er også derhen, hvor vi skal vinde, og vi skal have 3 point på kontoen igen, så jeg synes, at der har været lidt halve præstationer, og nogle gange har vi fået sejre, nogle gange har vi ikke fået det ud af det, vi vil. Vi spiller en god kamp i går, på trods af, at vi taber. Men det handler om point, og specielt i ligaen, der handler det om, at nu skal vi køre den hjem. Os fans, vi har jo den der følelse af, at alle i en klub, altså spillere, trænere og ledere, alle skal have den der samme derby-følelse, vi har i maven, helt tilbage fra 92. Og jeg ved, det er noget specielt for jer, men hvordan kan I sådan en morgen, hvor I skal spille derby, hvordan kan I mærke, at det er noget særligt, der venter? Man kan altid mærke, når det er en vigtig kamp, synes jeg. Der er lidt ekstra nerve, lidt ekstra sommerfugl. Det er mest, når man møder på stadion, synes jeg. Jeg kunne forestille mig, at der står mange allerede, når vi møder ind, så allerede der kan man mærke, at der kommer tænding på. Ja, det er altid en skide sjov kamp, og nu har jeg set den en del for lægterne, så ja, der er tænding på, og det bliver sjovt. Ja, men det er jo en speciel kamp. Det vil være lyve at sige, det ikke er det. Jeg prøver altid at behandle alle kampe ens, lige meget hvem man møder, men det er klart, at ja, som Ellie siger, når man møder ind på stadion, så bliver man også selvfølgelig ramt af nogle lidt andre rammer, end man gør til de normale kampe, hvis man kan kalde det. Så man kan godt mærke, at der er altid lidt ekstra på spil. Når kampen er i gang, så er der jo mange andre, der siger, så bemærker man ikke rigtig kulissen, men opvarmning og så videre, og som sagt fuldt hus på søndag, der bliver ekstra smæk på. Hvordan mærker man det som spiller, den der kulisse? Jamen, man suger det til sig, og man tager det ind, men samtidig så handler det også om at holde fokus på de opgaver, som man har. Så
tage det til sig, lad det bære ind frem, men samtidig også være bevidst om at ramme det rigtige spændingsniveau og den der balance mellem at blive for overtændt i det og kan sige at holde sig til de ting vi ved og stadig bruge hovedet i forhold til at gøre de rigtige ting på banen og så er det lidt svært nogle gange at kommunikere i de kampe og snakke sammen inde på banen så endnu mere vigtigt at overholde aftaler og de taktiske ting. I skal møde et hold, som måske er et såret dyr, men som også må vente sig at komme med en eller anden form for trodsreaktion. Hvad bliver det? Hvad bliver det for et styrkeforhold, tror du, Jæler, I ser på søndag? Som du siger, så tror jeg, at de er meget, meget sultne. Som du siger, så har de haft lidt svært for tiden, men Derby lever for det meste i sit eget liv, og jeg ved i hvert fald, at det første kvarter, der kommer der til at være knald på, indtil kampen den lige sætter sig. Og ja, jeg tror, de vil gøre alt for at bounce back i sådan en kamp som Derby, så jeg tør ikke sige for meget, men jeg tror, det bliver en fed kamp uanset hvad. Hvad tror du, I møder for et Brøndby-hold, Falk? Ja, med et opsat Brøndby-hold. En ting, som tiden herovre har lært mig, det har været, at det er næsten ligegyldigt, hvordan stillingen er. Så de her kampe her, de er sin egen, så vi kan ikke bruge til noget som helst, at Brøndby kommer fra en svær periode, og vi ligger godt nu i ligaen. Det er en kamp, der lever lidt sit eget liv, så jeg håber, det bliver en kamp med meget tænding, men jeg håber også, det bliver en kamp, hvor vi får sat vores spil og får vist, vi er de bedste. Og så lige her til sidst, hvad glæder jeg allermest til at se fra hinanden på søndag i Derby? Jeg kunne godt tænke mig at se dine vendinger. Tak. Mange tak. Kan du lave dem derinde? Ja, det var på. Ja, falsk vendinger. Ja, men det bliver Elias drive. Jeg håber, at Elias han fortsætter med det, han har gjort hele sæsonen med at gå forbi folk og skabe overtal i hans spil. Det har været meget værdifuldt for os hold, og det er ham her mand for. I må have et forrygende derby. Vi ses i parken. Mange tak. Ja, tak i lige måde. Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i sidste måned? Det var igen Unibet.